Rembrandt har jeg meget ofte holdt foredrag om. Han er en af mine helt store favoritter. Hans billeder er gribende og fulde af menneskekundskab. Portrætter, bibelhistorier og landskaber besjæler han med sin geniale behandling af lyset. Rembrandt er mesteren over alle i det, man kalder Hollands gyldne århundrede, 1600-tallet. Selv sammenlignet med andre store nederlændere fra samme tid, som for eksempel Frans Hals og Jan Vermeer, træder han frem som det helt store geni. Et af de steder, hvor han er anderledes end alle andre i sin tid, er i sin interesse for selvportrættet. Det er slet ikke normalt i samtiden, og havde det bare været et udtryk for, at han var selvoptaget, ville det heller ikke have været interessant. Men den lange billedrække er fuld af selvgranskning og selvindsigt, af afprøvning af roller og af både oliemaleriets og grafikkens teknik. For Rembrandt er en af den grafiske kunsts allerstørste udøvere. Tegningens spor er blevet ætset ned i kobberpladen, og sværten i fordybningerne afsættes på papiret. Man må beundre hans tegningsomhu i det lille grafiske blad, og man kan undre sig over selvportrættet, hvor en dyb mørk skygge kastes over ansigtet og slører trækkene. Man kan ikke lade være med at tolke det som et dystert humør. Rembrandt er uforlignelig som portrætmaler. Med sin kyndige anvendelse af lys og skygge påvirker han vores sanser og vores afkodning af billedet. Bemærk, hvor lyset falder i hans billeder, og hvor stor en del der henligger i mørke. Det er Rembrandt, der bestemmer, hvad vi skal lægge mærke til. Bibelen, hænderne, ansigterne. Billedet forestiller prædikanten Anden Stue med den talende hånd i billedets midte. Det tolker Bibelens budskab til den lyttende kvinde. Bibelens kraft lyser op og giver Anslo evnen til at tale Guds ord. Kærten derimod er gået ud, så det er ikke noget fysisk, der giver lyset, men noget åndeligt. Og det er det åndelige, som Rembrandt ønsker at tolke med sin clair-obscur, det vil sige kontrasten mellem lys og mørke. Også i det verdensberømte kæmpestore maleri Nattevagten, som viser et skyttekompagni på vej til at samle sig og marchere ud fra en skyggefuld dyb gård, som blot rammes af en eneste solstråle, er det håndteringen af lyset, der må vække vores helt store beundring. I billedet er det de to øverstbefalende i forgrunden med deres farvestrålende tøj, der først fanger blikket. Og så er der den lille pige, der ses lidt længere inde i billedrummet. Men man kan godt aflure Rembrandt hans teknik til at skabe rum. Bemærk den fremstrakte hånd, der kaster skygge ned på den gule dragt. Bemærk hans våben, hellebarden, hvis knivsbladets bagside ligger i skygge. Den fortæller afstanden ind til hans gule benklæder. På samme måde overlappes den gule pige af våbenkolben og af et ben, og dybden er skabt. Med disse få kunstgreb skabes rum, og så tror vi på hele rummet, selvom der faktisk ved nærmere eftersyn er en del urimeligheder. Selve håndteringen af malingen står også ind med beundring og forbavselse. Hvordan kan så tykke klumper oliemaling samles og skabe så fuldstændig en illusion? Rembrandts virtuositet er slående. Som ældre bliver Rembrandt stadig bredere i sin malemåde. De små detaljer forlades for det store samlede indtryk. Her er en familie, der oplever noget betydningsfuldt og skelsættende. Det er historien om, hvordan den gamle Jakob velsigner det yngste barnebarn frem for det ældste, og dermed velsigner den af de to, der skal blive stamfar til Jesus. Rembrandt er så stor, fordi han våger at tage livtag med det største, og fordi han kan gribe det med sin behandling af malingen og med sit trylleri med illusionen af lys. Her er det selve kærligheden, den dybe, langvarige, ægteskabelige kærlighed, han behandler. De talende hænders sprog og det lys, der følsomt synes at spille over de henførte inderlige ansigter, farvens intensitet, kompositionens enkelhed, det hele bliver en stor syntese, der griber kærligheden på en måde, ingen anden har formået. Og derfor har Rembrandt budskab til os alle til alle tider. Derfor er han en sand verdenskunstner.